Indlæsning af virksomhedskort, login af virksomhedskort. Når man modtager et nyt køretøj, så skal virksomhedskortet altid logges ind i tachografen, sådan så man kan se, at al kørsel herfra det tilhører den pågældende virksomhed. Virksomhedskortet logges ind på følgende måde. En kortskuffe åbnes. Virksomhedskortet, det gule virksomhedskort, ilægges med chippen opad og pilen indad. På denne måde. Og kortskuffen skubbes ind, sådan så indlæsning påbegynder. Når det er foretaget, så skal man gå ind i menuen ved at trykke på Enter-knappen. Så kommer hovedmenuen frem, og når hovedmenuen er fremme, så skal man trykke pilen her ned en gang. Så kommer man til den menu, der hedder virksomhedslåse, og det er simpelthen her, det foregår. I virksomhedslåse trykker man på Enter-knappen her, godkend, og så spørger den, skal virksomheden låses ind? Og det er her, man logger virksomhedskortet ind. Det skal man blot godkende, således. Så er virksomhedskortet låst ind. Hvis du vil tjekke, om dit virksomhedskort er logget ind i tachografen, så kan du gøre det ved at trykke på Enter-knappen her. Og hvis der står virksomhedslås ud, ja, så er virksomhedskortet altså låst ind, og du behøver sikkert foretage yderligere. Men selvfølgelig, hvis du skal skille dig af med lastbilen, så skal tachografen først downloades, og så bagefter skal man anvende virksomhedskortet til at låse ud på den måde, som der er vist her. Virksomhedskortet kan tages ud igen, hvis det ikke er i forbindelse med download, og så er proceduren færdig.